på det. Hej skatter. Hej. Hej mor. Altså hun kan jo ikke få lov til at se dig, når du er sådan der velmus. Hej Limpe. Hej skatter. Det er Wishblogs mor. Wish, vi kan ikke se dig der. Ja. Jeg er meget travlt med at klø sig lige nu. Dejligt at få dækket af. Ja, ja det er. Ja. Hvad så, musen? Er jo helt færdig nu, far. Kom herhen. Wish, kom så. Dygtig. Kunne I ikke prøve at løbe lidt? Simpelthen så energifyldte var. Ja, det kan vi godt se. Og det kameraet, det kan du ikke spise. Nej, det er ikke til ædelse. Biksen. Man når aldrig at optage det, man gerne vil. Ja. Hun er meget høj bag til igen. Hun begynder at vokse igen. Så. De er simpelthen så nysgerrige. Ja. Jeg ved det godt, Wish. Ja. Altså, jeg gider ikke at lege med dig, vel? Jeg skal optage dig, så du kan være pæn. Ja, hej smukke. Kys til dig. Ja. Så, du. Kan du ikke lige få de ører frem?
I det klør sådan. Hvad søde mor? Så smukke. Ja, det er hårdt at hedde der, ja, det ved jeg godt.